En samtale i bageriet. Godmorgen. Godmorgen. Hvad kunne du tænke dig? Hvad er frisk i dag? Bollerne er lige bagt. Det lyder godt. Hvilke boller anbefaler du? Dem med kerner er meget populære i dag. Er de sprøde udenpå? Ja, sprøde udenpå og bløde indeni. Det lyder fint. Så tager jeg 2 af dem. Selvfølgelig. Vil du have bollerne lyse eller mørke? Helst mørke. Okay. Ellers noget. Hvilket brød sælger I ofte? Landbrødet bliver købt meget. Er brødet også frisk? Ja, det er fra i morges. Perfekt. Så tager jeg et halvt brød. Skåret eller helt? Skåret, tak. I orden. Vil du have tykke eller tynde skiver? Tynde skiver, tak. Meget gerne. Kunne du tænke dig noget sødt? Ja, måske. Hvad er godt i dag? Croissanterne er også lige bagt. Er de med smør? Ja, klassiske smørcroissanter. Så tager jeg en croissant. Skal jeg varme den? Ja, gerne. Vil du have endnu et stykke? Nej, det er nok. Vil du have det hele med? Ja, tak. Skal du have en pose? Ja, tak. Papir eller stof? Papir er fint. Sådan. Vil du ellers have noget, for eksempel kage? Nej, tak. Betaler du kontant eller med kort? Med kort, tak. Det bliver 4 kroner. Værsgo. Tak. Vil du have kvitteringen? Nej, tak. Mange tak og god dag. Tak, i lige måde. En samtale i frugtafdelingen. Undskyld, er denne frugt frisk? Ja, frugten kom i morges. Det er godt at høre. Hvilke æbler er søde? De røde æbler her er søde. Er de bløde eller faste? De er faste og meget sprøde. Og jeg har vel kanskje taget mere syrlige. De grønne æbler er lidt syrligere. Er de også friske? Ja, alle æbler er friske. Er æblerne fra området? Ja, de kommer fra en gård tæt på. Det kan jeg lide. Hvilken farve har de indeni? Inden er de lyse og saftige. Godt, så tager jeg røde æbler. Hvor mange vil du have? 4 stykker, tak. Med glæde. Hvordan ser pærerne ud i dag? Pærerne er gule og modne. Er de bløde eller stadig faste? De er bløde, men ikke smattede. Kan man spise dem nu? Ja, de er perfekte nu. Godt, så tager jeg 2. Vil du have store eller små pærer? Helst de mellemstore. I orden. Vil du også have bananer? Ja. Er de allerede gule? Ja, gule med få brune pletter. Er de søde? Ja, meget søde. Så tager jeg 3. Vil du have modne eller faste bananer? Helst modne. Helt klart. Er du også interesseret i bær? Ja, hvilke er friske? Jordbærne er meget røde i dag. Er de fra området? Ja, de kommer fra en lokal gård. Dufter de godt? Ja, de dufter sødt. Er de hårde eller bløde? De er bløde og modne. Gode til dessert? Ja, meget gode. Perfekt. Vil du have druer? Er de grønne eller mørke? Vi har grønne og mørke druer. Hvilke er sødere? De mørke er sødere. Er de uden kerner? Ja, de har ingen kerner. Så tager jeg til de mørke. Hvor meget vil du have? Et lille bund er nok. Helt fint. Har du brug for citrusfrugter? Hvordan er appelsinerne i dag? De er orange, faste og meget saftige. Er de gode til juice? Ja, perfekte til det. Så tager jeg også appelsiner. Hvor mange? 4 stykker, tak. Med glæde. Vil du også have citroner? Nej, ikke i dag. Helt okay. Tak for hjælpen. Selv tak. Udvalget er virkelig godt i dag. Tak, det glæder mig. Så tager jeg det hele. Jeg pakker det til dig. Mange tak. En samtale ved køddisken. Goddag, er kødet frisk i dag? Ja, det er leveret friskt. Her til morgen? Ja, meget tidligt i morges. Meget godt. Hvilket kød er mest populært? Kylling bliver ofte købt. Er kyllingen mager? Ja, den er meget mager. Er den god til panden? Ja, den passer fint. Hvilken farve har den? Den er lys og rosa. Lugter den neutralt?
Ja, helt frisk. Har du også oksekød? Ja, her foran. Hvilke stykker har du i dag? Vi har filet og kylotte. Er oksekødet mørt? Ja, dette stykke er mørt. Er det ret fedt? Nej, det har lidt fedt. Er det godt til stegning? Ja, perfekt til det. Godt, jeg tager lidt af det. Hvor meget ønsker du? 300 gram, tak. Vil du have det helt eller skåret? Helst helt. Altid i orden. Har du også hakkekød? Ja, selvfølgelig. Er det frisk hakket? Ja, fra i dag. Er det blandet eller kun okse? Kun okse. Har det lavt fedt? Ja, det er magert. Så tager jeg Jikka også noget. Hvor meget? 200 gram. Vil du have det fint eller groft? Fint, tak. Okay. Har du også pølser? Ja, flere slags. Er de milde? Ja, de er milde. Er de allerede kogt? Nej, de er rå. Godt, så tager jeg til 2. Vil du have dem vakuumpakket? Ja, tak. Skal jeg pakke alt sammen? Ja, tak. Eller hellere være for sig? Sammen er fint. Noget mere? Nej, det er alt. Vil du have tips til tilberedning? Ja, gerne. Til kyllingen anbefaler jeg panden. Med olie eller smør? Helst lidt olie. Hvor længe skal jeg starte den? Cirka 5 til 7 minutter per side. Skal jeg krydre den? Ja, salt og peber er nok. Og oksekødet? Brun oksekødet kort og varmt. Hvor længe cirka? 2 til 3 minutter per side. Så forbliver det mørt. Ja, netop. Skal det hvile bagefter? Ja, et par minutter. Og hakkekødet? Steg det godt og tilføj så grønt. Alt i én pande. Ja, det går fint. Tager pølserne lang tid? Nej, 10 minutter i panden er nok. Ved lav varme? Middelvarme er bedst. Mange tak for rådene. Meget gerne. Så ved jeg det. Held og lykke med madlavningen. Tak, goddag. I lige måde. En samtale i drikkevareafdelingen. Undskyld, hvor finder jeg vand her? Vandet står lige her på hylden. Er der stille og dansk vand? Ja, til venstre er stille, til højre med brus. Hvilket vand køber folk ofte? Det stille vand i den blå flaske. Er det en stor eller lille pakke? Det er en 6-pak. Så tager jeg den. Vil du også have juice? Ja, hvilken juice er populær? Appelsinjuicen uden sukker. Er den frisk eller fra koncentrat? Den er fra koncentrat. Har I også æblejuice? Ja, lige her foran på hylden. Klar eller med frugtkød? Begge, den med frugtkød, er lidt sødere. Så tager jeg den med frugtkød. Køber du også sodavand? Nogle gange. Har I cola uden sukker? Ja, denne flaske her. Er den kold? Nej, de kolde står derovre bagved. Godt at vide. Vil du have øl eller vin? Ikke i dag, tak. Mangler du mere at drikke? Nej, det er nok. Så ønsker jeg dig et godt indkøb. Tak for hjælpen. Det var så let. En samtale i husholdningsafdelingen. Undskyld, kan du hjælpe mig? Ja, gerne. Hvad leder du efter? Jeg leder efter tandpasta. Tandpastaen står lige her på hylden. Hvilken tandpasta er god for følsomme tænder? Denne tandpasta er til følsomme tænder. Er den også til daglig brug? Ja, den er til hver dag. Har den en stærk smag? Nej, den smager ret mildt. Det er godt. Behøver jeg en særlig tandpasta? Nej, denne er helt nok. Så tager jeg den. Rigtig godt. Jeg leder også efter shampoo Til hvilken hårtype? til tørt hår. Denne shampoo er til tørt hår. Er den til mænd eller kvinder? Den passer til alle. Gør den håret blødt? Ja, den plejer håret godt. Kan man bruge den hver dag? Ja, det er intet problem. Findes der også balsam til? Ja, den passende balsam står ved siden af. Gør balsamen håret tungt? Nej, den er meget let. Godt, så tager jeg begge. Helt fint. Mangler du noget mere? Ja, jeg søger brugsel. Brugsiklen er her foran. Hvilken dufter friskt? Denne dufter af citron. Dufter den stærkt? Nej, kun let. Er den til mænd og kvinder?
Ja, den er for alle. Så tager jeg den. Rigtig godt. Jeg har også brug for vaskemiddel Til kulørt eller hvidt tøj. til kulørt tøj. Dette vaskemiddel er til farvet tøj. Skåner det farverne? Ja, farverne holder sig flotte. Renser det godt? Ja, det renser grundigt. Findes det også i lille størrelse? Ja, her er en lille pakke. Perfekt. Vil du også have skyllemiddel? Nej tak. Mangler du rengøringsmiddel? Ja til køkkenet. Denne er til overflader. Kan man bruge den hver dag? Ja, den er mild. Dufter den stærkt? Nej, kun meget let. Det er godt. Mangler du noget til badeværelset? Nej, det har jeg allerede. Så har du nu alt. Ja, tak for hjælpen. Det var så let. Så går jeg til kassen nu. God fornøjelse med indkøbet. Tak, hav en god dag. I lige måde. En samtale ved kassen. Undskyld, er denne kasse stadig åben? Ja, denne kasse er åben. Kan jeg betale med kort her? Ja, kortbetaling er muligt. Virker kontaktløst også? Ja, kontaktløst er intet problem. Skal du bruge et kundekort? Nej, det behøver jeg ikke. Har du fundet alt? Ja, jeg fik alt. Vil du have en pose? Ja, gerne en lille pose. Skal jeg printe bonen? Ja, giv mig gerne bonen. Har du pandflasker med? Nej, ikke i dag. Vil du have bogen digitalt? Nej, jeg tager den på papir. Er det det hele? Ja, det er alt. Så fortsætter jeg. Tak. Det bliver 93 kroner. Jeg betaler med kort. Hold kortet hen, tak. Okay, et øjeblik. Betalingen er gennemført. Super, tak. Vil du pakke varerne? Ja, jeg pakker selv. Intet problem. Undskyld, hvor er udgangen? Lige til højre bag dig. Mange tak. Hav en god dag. Tak i lige måde.